Så derfor er det mig en meget stor ære og fornøjelse at præsentere her for dem. Aftens bonus. Jeg kan næsten ikke sige det. Det er så, det driver pensionerne gennem. Så rigtig godt imod. Det er lige før vandet, det går der. Så rigtig godt imod aftens bonus og absolut sidste stjernegæst. Herr Claus Rieskjær Hansen. Kom her, Claus! Vi kan være det. Tak for sidst, Claus. Jeg kunne næsten ikke genkende dig med tøj på, men det er andet. Nu skal jeg vise ved du godt, Claus, at jeg faktisk er gammel stripper? Jeg vil da gætte på, at du var ung stripper. Nej, jeg er gammel. Jeg er en rigtig gammel stripper. Og nu skal du høre en historie. Fordi jeg var faktisk booket til din polterappen. Det var jeg. Men så fik jeg mættepigen nys om det, og så modtog jeg en afbookning. Altså allerede dengang var hun lidt snærpet, er det ikke? Men nu skal du høre, hvad der er sket siden, Claus. Jeg har øvet mig. Og jeg har kombineret